En hver af jer kunne komme herop og fortælle om jeres vej til Martinus. Men nu er der altså mig, der har fået lov til det i denne omgang. Og det har jeg glædet mig til. Fordi min vej startede sådan set allerede, da jeg var 12 år gammel. Ved at jeg begyndte at interessere mig for alt, hvad der var åndeligt. Hvad der var noget, som man ikke kunne tage at føle på. Og begyndte at stille mig selv det der store spørgsmål i livet. Hvorfor er vi her? Er der liv efter dette? Hvad sker der simpelthen, når man dør? Kommer vi tilbage? Er der noget, der hedder reinkarnation? Og alle de der ting. Og der var ikke rigtig nogen, der kunne svare på det. Jo, jeg har selvfølgelig læst en utrolig masse. Men da jeg var 12 år, var der ikke ret meget på dansk, jeg kunne læse. Og det der var, det læste jeg selvfølgelig. Men altså, der var jo sådan set over i nogle ting som for eksempel spiritisme og heksekunst og sådan nogle mærkelige ting. Som selvfølgelig, jeg synes det var spændende, men det var ikke lige det, måske jeg søgte. Så efterhånden, når jeg så blev lidt ældre, og så var der så muligheder for, at den verden, som er på engelsk, lige pludselig kunne åbne sig. Og det vil sige, at jeg fik mulighed for at læse meget mere om alt muligt forskelligt. Og jeg var simpelthen altså som en tørstende i ørken. At det var så fantastisk spændende, alt det, som jeg ligesom åbnede op for. Og jeg vil egentlig sige, at jeg næsten har været igennem det hele. Jeg har prøvet alt muligt forskelligt. Jeg har læst i tusindvis, tror jeg, af bøger efterhånden. Om alle mulige åndelige ting. Men da jeg så når op til, at blive omkring 25 år, så mangler jeg stadigvæk svar på en masse spørgsmål. Og jeg tænkte, det var egentlig mærkeligt. Hvorfor er der ingen, der kan svare på det? Jeg var så begyndt på det tidspunkt, det var 1975, jeg var begyndt at interessere mig for yoga, og dyrkede også meget yoga på det tidspunkt. Og havde vældig godt idé forresten, det er slet ikke det. Men så begyndte jeg også at interessere mig for, jamen, hvad siger så det åndelige liv i Indien? Hvad siger man om det? Og det læste jeg også meget om, men jeg synes, det var meget, meget svært tilgængeligt, på grund af alle de meget mærkelige, indiske indtryk, eller udtryk, som man skulle sætte sig ind i, og det sagde mig ikke rigtig noget. Jeg synes, det var svært. Men så faldt jeg over en bog, der er skrevet af Yogananda, som hedder En yogisk selvbiografi. Og det var en ny verden, der åbnede sig for mig der. Det var en fantastisk bog, og jeg kan anbefale den stadigvæk varmt. Jeg har læst den igen senere hen. Det er fantastisk. Og der vil jeg sige, at der følte jeg, at der var jeg sådan set nået til det niveau, som altså, der var faktisk det højeste, jeg kendte på det tidspunkt. Og i bogen, der står der sådan noget meget interessant, som jeg har hæftet mig ved. Der står nemlig, når eleven er klar, kommer guruen. Og så tænkte jeg selvfølgelig, hvornår kommer min guru? For jeg manglede jo stadigvæk svar på en masse ting, som ingen kunne hjælpe mig med. Og så sker der altså det mærkelige ved det, at når man ligesom udsender sådan nogle signaler til forsynet, jamen så bliver det også besvaret. Og i dag kan jeg ikke lige huske nøjagtigt, hvordan jeg hørte. Men jeg hørte om en mand, der hed Martinus. Og jeg var klar over intuitivt, at det var noget meget, meget, meget vigtigt for mig. Jeg kan ikke sige præcis, hvorfor jeg vidste det, men det gjorde jeg bare. Og jeg tænkte, ham på, at jeg bliver nødt til at sætte mig ind i. Så heldigvis på det tidspunkt i 75-76 var det omkring, der havde bibliotekerne stadigvæk værket stående. Og det var mit held. Fordi jeg kunne gå på Rubiblioteket i København, og der stod alle de der skønne 7 bind af livets bog. Og jeg tænkte, nej, der er det. Hold da op, det må jeg i gang med det samme. Men så selvfølgelig meget fornuftigt, så tænkte jeg mig, at jeg lige starte med bog 1. Og den tog jeg så frem, slog op i den, og jeg fattede intet af, hvad der stod. Jeg var faktisk ret rystet, for jeg synes, jeg var egentlig meget godt klædt på til at forstå mange ting, for jeg havde, synes jeg selv, været igennem alt muligt inden. Men jeg blev nødt til at sætte bogen op igen, fordi jeg forstod det ikke. Nå, så gik der noget tid igen, og så senere kom jeg så igen på biblioteket og prøvede igen, og sagde, nej, nu må jeg lige se, hvad det er for noget igen. Det var det samme.
Jeg fattede ikke en meter af, hvad der stod i bogen. Og jeg synes, det var flot, men hvad sørger jeg, altså, jeg kunne ikke gøre noget. Nå, så gik der noget tid igen nogle måneder, tror jeg. Og så tænkte jeg, nu må jeg prøve for tredje gang at gå hen og se det her. Og så skete der et eller andet, jeg vil nærmest kalde mirakel. Fordi det var som om, at bogen åbnede sig for mig. Og jeg forstod, hvad der stod. Til hold da op. Og så, lånte jeg så bogen med hjem. Og i det næste år, der læste jeg alle 7 bind. Dermed havde jeg ikke sagt, at jeg forstod. Ja, jeg var en brøkdel af det. Men det var også fuldstændig lige meget. Jeg fik i hvert fald en ny verden, der åbnede sig totalt for mig. Og jeg var klar over, at her var jeg kommet hjem. Fordi Martinus havde netop svar på de spørgsmål, jeg havde stillet mig selv igen og igen. For eksempel kunne jeg ikke forstå, hvorfor jeg ikke kunne være så god, som jeg godt ville. Og det er tidligere foredragsholdere også lige at være inde på. Hvorfor kan vi ikke være så gode, som vi så gerne vil? Og der forklarer Martinus, jamen, det er ikke et spørgsmål om vilje. Det er et spørgsmål om udvikling. Og så falder jeg ligesom til ro og tænker, åh, det var jo nok godt. Så er der stadigvæk håb forude. Så tænker jeg nemlig også på Paulus, der siger, viljen har jeg, men udføre det gode, det kan jeg ikke. For det gode, jeg vil, det gør jeg ikke, men det onde, som jeg ikke vil, det gør jeg. Så jeg følte fuldstændig, at jeg var helt på linje med ham. Men lige pludselig, så var det jo netop som om, at en ro faldt over mig. For før havde jeg haft utrolig travlt med, at det skulle blive så højt udviklet, som det overhovedet kunne lade sig gøre, så hurtigt som muligt. Så jeg stoppede ligesom op og tænkte det her med, hallo, det drejer sig jo slet om det. Og vi har jo evigheden foran os. Vi har masser af tid. Og det handler om at leve livet og være lykkelige, have det dejligt og være gode mod hinanden. Og som sagt, vi har masser af tid. Vi når det alt sammen. Vi kommer alle sammen frem til kosmisk bevidsthed før eller siden. Og det gælder om at nyde livet, mens vi har det. Og det vil sige, det har vi jo evigt. Så det er der overhovedet ingen grund til at skynde os. Så hørte jeg så om, at Martinus havde et institut på Frederiksberg. Og også en ferieby oppe i Klint. Og min daværende mand og jeg tog så op. Vi hørte, at Martinus skulle holde indledningsforedraget i Klint. Fordi på det tidspunkt, der var han 85 år gammel. Det var 1976. Og vi tog så op til Klint. Og der hørte jeg så første gang Martinus på talerstolen. Han var blevet på et tidspunkt, jeg ved ikke lige hvornår det var, men han var i hvert fald blevet så gammel, så han følte, at han kun kunne stå på talerstolen 2 gange offentligt om året. Og det blev så i indledningsforedraget i Klint, og så til hans fødselsdag. Så siden 1976 har jeg så været til de offentlige foredrag, han holdt. Og det var en fantastisk oplevelse, som... Ja, altså jeg ville egentlig meget gerne have kunnet genopleve det igen, fordi på det tidspunkt var jeg kun 26, og det selvfølgelig forstod jeg meget af det, men der var sandelig også meget, jeg ikke forstod. Jeg ville godt, som jeg, der hvor jeg står i dag, så mange år efter, kunne ligesom genopleve det, for I ville selvfølgelig få en helt anden oplevelse af det, end jeg fik dengang. Men jeg glemmer det stadigvæk aldrig. Det der så var afslutningen på det alt sammen, det var så 90 års cykelsdagen, hvor jeg også var med. Og det er meget interessant, fordi det var en oplevelse, som var skelsættende på den måde, at når man hører foredraget i dag, man hører det bare på en optagelse, som vi muligvis alle sammen har hørt. Og der 30 minutter ind i selve foredraget, der sker noget mærkeligt. Fordi Martinus begynder så at tale om det tidspunkt, hvor han fik kosmisk bevidsthed. Altså det, vi står og fejrer i dag. Og så bliver han meget, meget rørt og kan næsten ikke tale. Og han begynder næsten at græde. Han har gråd i stemmen. Og det er meget, meget rørende at høre. Men at være til stede var en helt anderledes oplevelse.
Og det kan jeg tale med om, fordi jeg var der. Jeg følte nemlig, at, og det var der også andre, der følte, vi snakkede om det bagefter, at lige på det tidspunkt, hvor han erindrer, at han får kosmisk bevidsthed, han følte, at Helligånden slog ned der. Og der følte vi alle sammen, mere eller mindre bevidst, at Helligånden slog ned og velsignede os alle sammen. Det var noget, der er meget svært at forklare og gengive, fordi det var en følelse, som jeg selvfølgelig aldrig har oplevet før, og formentlig heller ikke kom til at opleve før jeg selv engang om mange, mange tusind år på kosmisk bevidsthed. Men i hvert fald var det fuldstændig fantastisk, det der skete. Og jeg har så senere snakket med nogen, der var også til stede, og var min egen oplevelse. Og vi var enige om, at det var interessant, fordi det der skete med Jesus' disciple, det vi kalder, det vi fejrer ved pinslen, det er, hvor Helligånden slår ned i dem, og hvor de faktisk bliver sendt ud i verden og skal fortælle om Jesus. Der var 12 disciple her i Falkonercentret i 1980, den 9. august. Der var 1200 mennesker. Det vil sige, der var 1200 disciple til stede. Og alle blev velsignet på en eller anden måde af Helligånden. Og det betyder så, tror jeg, at alle, der var til stede, i hvert fald på en eller anden måde, vil føle en forpligtelse før eller siden til at gøre et eller andet. Og den forpligtelse tog jeg i hvert fald op, og det er derfor, jeg blandt andet står her i dag og holder foredrag også, osv. Fordi det er noget, som jeg blev klar over, det er noget, jeg brænder for, det er noget, som betyder alt for mig. Og jeg har Martinus med hver evig eneste dag i mit liv. Der går ikke en dag uden, at han er med mig i alt, hvad jeg tænker og skriver og gør osv. Og det, jeg så også har tænkt over, det er, at det er en meget vigtig opgave netop at gå ud og fortælle om Martinus, som også Jan Langekær og flere andre gør ved at lave udstillinger og holde foredrag osv. Men det, der er interessant, det har jeg også lagt mærke til, er, at der er mennesker, jeg kender et par stykker, som kan Martinus forfra og bagfra, men de kan ikke bruge ham i virkeligheden. De kan ikke bruge hans analyser i deres dagligdag. Til gengæld kender jeg også mennesker, som aldrig faktisk har hørt om Martinus, eller som aldrig har læst noget af ham, som simpelthen lever analyserne hver dag. Men derfor er det selvfølgelig meget vigtigt at fortælle også den slags mennesker om Martinus, sådan at nogle af de ting, som de ikke ved noget om endnu, at de så kan få den viden klar og ved, hvor de skal henvende sig. Det er meget rart, ligesom at bierne er klar over, hvor de skal hente honningen hen. Og det har så nu her gjort, at jeg føler virkelig, at det er noget af det allervigtigste i mit liv, det er Martinus og alt, hvad han står for. Og jeg har besluttet, og det tror jeg også, at jeg får lov til, at i mine næste liv, der vil jeg gøre alt, hvad jeg kan for at udbrede kendskabet til det tredje testamente. Tak.